nok særlig god, så... Vil I have noget, vil I have noget rustning? Jeg har noget 9 her, som ja, armbeskyttelse. Det vil jeg gerne. Jeg mangler. Og jeg har en økse. Jeg har også en 8 her, armbeskyttelse. Jeg har en økse, Kevin. Den giver jeg lige, når du slår ihjel, og... med XP. Ah, men mit våben, de er bedre. Jeg kunne godt bruge en hjælp på en tidspunkt. Der er ikke nogen, som har hjelme, vel? Vil du have den igen, Mike? Ja, jeg vil gerne have den igen. Der er ikke nogen, som har nogen hjelme, vel? Nej. Der er ikke nogen af os, der har hjelme endnu. No. Fuck. Den her vej, eller? Ja, så er det sikkert, at vi skulle... Det udforske det hele. Er det ikke det? No. Du fandt en, Mike. Mike, vent på os, for fanden. Jeg tror nok, han godt kan klare sig, selvom... Ja. Mike? Ja. Yeah. Det er fandme ikke det, jeg er bange for. Det er fordi, han brokker sig over, vi ikke får XP, når han kommer for langt væk. Det gør ikke noget, når det er jer. Jeg synes, det er sjovt. Der er ikke nogen særlig stor forskel mellem det her, og så... Det gik bare til jorden, den der. Anyway. Til, nå, men det som vi spillede før, og så... Nej, altså vi er stadig på det samme altså, level. Eneste forskel med hardcore, det er, hvis du dør, så mister du ham permanent. Han respawner ikke. Nej, men det har jeg forstået. Ja, det er hardcore, som i, hvis du dør, ja, så er du død. Nå, okay. Hvad med Nightmare? Det er monstrene stærke. Ja. Altså, den eneste forskel, det er, hvis du dør, så er du død. Det påvirker ikke Nightmare, Hell eller Normal levels. Nå, okay. Nå, jamen så er det jo rigtigt, hvad min kammerat har gjort. Han gjorde det bare manuelt. Han spillede på Nightmare, min Nightmare, hvad det hed. Og så hver gang han døde, så valgte han selv, at han ville Mike? Lave ny. Har det her hardcore altid været der? Ja. Okay. Ja, det. Jep, ja. Jeg er nooben. Jeg klarer mig udmærket, men jeg er nooben. Ja. Hvad er du ikke noob i? Lad mig se Mass Effect. Perfekt, okay. Det er du rigtig god til. Ja. Men du har ikke lavet nogen gameplay over det endnu. Nø. Det er da egentlig sjovt. Du er god. Du ser lige, at du er rigtig god til det, men det er den eneste spil, som du ikke har lavet endnu. Ja, men jeg har alle achievements på Xbox 360'eren i den nye, eller 3'eren. Nå, okay. Det ville jeg gennemførte det på det hårdeste niveau, det var 5 grineren. Så ville det da være meget sjovt, hvis du spillede den, altså. Det ved jeg ikke. Der er for meget snakkeri. Den her vej. Nå. Det er vel lidt ligegyldigt. Du kan jo spørge folk, om de gider at se det. På min side er folk rigtig dårlige til at skrive om, hvad de vil se. Jamen problemet er, hvor, hvis jeg spørger dem om det, så kan det være, det mange gange noget, jeg ikke har lyst til. Og det er mere ting, jeg har lyst til at lave på min kanal. Åh, ja, selvfølgelig. Nå, men nu sætter jeg til op med de spil, som jeg ved, at jeg spiller rigtig meget. Ja. Ja, det er, altså, jeg gider ikke spørge om det, for grund af mange gange, så kan det være noget, jeg ikke har lyst til. Altså, selvfølgelig må det godt komme med nogle idéer, men jeg gider ikke lige frem gå efter de der altid. Nej, det er rigtigt nok. Altså, hvis det er noget, jeg også kan lide, så gider jeg gerne. Ja, jamen, det er rigtigt. Man skal ikke tvinges til at lave en eller anden. Men nu tænker jeg også på, om det er noget, som man gerne vil. Men der er tre spil, man gerne vil lave. Og så kan man spørge folk, om de vil se en lave det. Ja, men og det gør jeg også. Og hvad for en man vil starte med, kan man sige. Det gør jeg også, når jeg har flere altså spil, jeg har. Nu har jeg spurgt folk, om de vil se World of Warcraft. En lille let's play med det. Fordi jeg kan spille gratis til, jeg er level 20. Lille. Hvad? En lille let's play med det. Ja. Oh shit. Det er sådan nogle af de store, det der. Oh, pas på. Ah, helt ærligt. jeg er virkelig dårlig til at undgå de der. De er også irriterende. Du skal bare vide med dig selv, at de springer altså i luften. Der er da ikke noget at gøre, hvis de spawner lige ved siden af dig, men... Eller hvis det lige hen ved nogle monster, så er der ikke så meget. Jeg har mange buer, mand, og de er bare på et tidspunkt, hvor jeg godt kunne bruge en, fordi jeg mistede liv, så gik du hen og tog den. Undskyld. Det var også det var ikke på den her, men det sidste game. Den anden, lidt, jeg har en kølle.
8,4. Okay. Og den giver potion. Jamen, er mine våben de er noget kraftigere, hvis det er mig, du spørger? Ja. Jeg siger bare, hvad jeg har. Jamen, jeg har en bue på 9,1. Men den har du vist mig. Hvad? Nå ja. Åh ja. Og den giver plus... en mellem 1 og 3 cold damage. De var mine! Og herovre? Over der er også bosser. Ja, det skal vi nok klare. Eller hvad kan man kalde dem der? Det er altså nogle mini-bosser, eller hvad var det? Ja, men kan vi godt kalde dem andre mini-bosser? Det er ikke en bosser, fordi bosser det er dem, som der er gule. De er lidt kraftige. Kan vi ikke kalde dem for elite-figurer så? Jo, elite-figurer. Hvad kalder vi så for den gule? Fordi de gule, de er endnu svære. Mini-boss. Ja. Ja, det kan vi godt sige. Miniboss. Og så elite. Ja, så har vi fundet ud af det. Jeg tror, at du kan bruge den her, Kevin. Nej, vent lige. Ja, vi venter. Jeg tror, jeg lige ser, om jeg selv hellere vil have den. Ja, så kaster du bare en kniv efter hende. Eller til ham. Efter hende? Hvad fanden? Jamen, det ser ud som om, at det bare... Nå, her er en kniv. Okay. Jamen, du sagde hende. Det kan jeg ikke acceptere. Jeg har også en magisk økse. Ikke ignorere mig! Han er lige i gang med noget. Det kan du se med timeglas og rød på ham. Men det er fandme godt varme. Vil du have den anden, som jeg har? Okay, den er dårlig. Nej, lige meget. Jeg kan godt lide heroppe, hvis det er... Oh, der er zombier. Der er så zombier også der. Sådan der. Money. Money. It's a funny. Hvad fanden er det, du skriver? Det ved jeg ikke. Er der ikke andre ind i spillet, vel? Nej. Nej. Og der er vist nok noget globalt chat, eller så. Det ved jeg ikke. Okay. der er globalt. Der er en, der skriver. Hold da op, det var mange. Godt, Blizzard. Det, jeres spil blev til en succes. Det var godt. 10 ud af 10. Ja, og der er en, der skriver på global. Yeah, jeg kommer ind sidst. Yeah! Jeg ved ikke, om den der healer os alle egentlig. Skal vi indtage lige prøve det næste gang? Hvad for ja, det finder vi ud af. Men hvad for noget? Og der er en... Miniboss. Miniboss. Ja, fuck det her. Jeg fryser mig lige på sted. Ja. Sådan. Gå væk, ja. Wow. Okay. Det gør de. De healer os alle, når der er en, der tager den. Ja. Så kan du være lige meget. Ja, det kan. Gå væk med dig. Så ja. Dumme krig. Det er fedt nok. Så kan vi bare rende ind i dem. Så er det faktisk en fordel at løbe rundt. Og vel, jeg skal lige se, hvad jeg fik der. Hvorfor får jeg ikke nogle gode ting? Jeg ved ikke. Det er irriterende. Det ved jeg heller ikke. Men du ved ingenting. Jo, jeg gør. Bare tige stille. Nej, jeg ved, hvad ideologier er. Hold nu kæft med det der. Nej, jeg vil ej. Det er et ord. Jeg finder dit hus, og så ekologier jeg dig. Det er fandme være mærkeligt. Det giver ikke rigtig meget mening. Jeg tror, præcis. Jeg bare det tænk. Ideologier. Ja. En ny sex-ting. jeg vil så meget ikke logere dig. jeg tror, det er det mindste sex, der nogensinde er. Ja, men det er fint nok. Altså, det er lidt mærkeligt, når man faktisk ved, hvad ord betyder, at høre det, andre bruger det i en anden mærkelig samtidig. Jeg ved ikke, hvad det er, for jeg vil sige dog, hvad det er. Nej, jeg ved ej. Se det! Sådan her. For helvede, mand. Altså, en ideologi, det er bare nogle grundregler. You dare attack me! Det er nogle principper. Det er nogle grundprincipper. Hvad for en retarderet nar har lavet sådan en ord, okologier? Du ved, det der politiske system der, vi har. Nej, altså. De er også lidt retarderet, så det... Sådan 1700-tallet eller sådan noget. Jeg ved sgu da ikke, hvad der blev lavet. Ja, de var også sådan idioter på det tidspunkt.
Jeg fik 10 i samfundsfag. Du ved, hvad jeg snakker om. Jeg skal lige hellere sige lige nogle ting. Nej, det der. Skal jeg om? Me do. Me do. Me free. Me for. Hvornår kan jeg gøre det der, hvor jeg kan gøre det der med de blå ting? Om lidt. Nå, lige snart vi skal lave den der krone der, så kan vi få lov. Så jeg skal ikke fjerne de ting, fordi jeg har 1, 2, 3, 4, 5. Hvis det er. Nå ja, det har jeg. Jeg har en kiste. Jeg har en kiste. Jeg har en super fucking sej kiste, man. Og jeg har noget, du måske kan bruge, Kevin. Hvad næh? Smid det her på jorden. Og den er måske nok også godt. Kan man ikke have nogle af de der mad, egentlig? Tak, Mike. Jeg ved ikke, hvad den er. Den kan man nok også godt bruge. Kan man ikke have nogle af de der mad, af de der, som der går rundt og hjælper en? Nu ligner jeg. Ikke når det er multiplayer. Det er kun i singleplayer. No. Se mine sabler! Se mine sabler. Nej, tak. Det vil jeg så ikke, vel? Se dine sabler, da. Se sabler. Jeg vil ikke se dine sabler. Hvorfor ikke? Nej. Hvorfor ikke? Black Hunt, hvorfor ikke? Jeg vil ikke! Hvorfor? Nej. Hvorfor? Nej. Hvorfor? Nej. Det er ikke rigtigt svar på mit spørgsmål. Nej. Det har du ret i, men... Nej. Så svar mig! Nej. Hvorfor ikke? Nej. Det er heller ikke rigtigt svar, men whatever. Nej. Hvorfor? Nej. Hvorfor? Nej. Hvorfor? Nej. Hvorfor? Så er vi her. Er I alle sammen med? Vent lige på. Nej. Er I alle sammen med? Nej. Hvorfor? Det er så irriterende at spille sammen med Tackles far. Du kan tage familie med ham. Ja, det tænker jeg også. Tager vi den her over først? Yep. Yeah, boy! Yeah! Åh, jeg bevæger mig hurtigt lige nu.